Mit sygdomsforløb det startede for 10 måneder siden, hvor jeg fik konstateret celleforandringer i blæren. Jeg blev indkaldt til Frederiksberg Hospital som en del af cancerpakken med henblik på operation. Men inden jeg kom til den tredje operation, fik jeg muligheden for at komme med i et forsøg med en ambulant behandling, som jeg sagde ja tak til. Altså forskellen på operationen og den ambulante behandling for mig er først og fremmest den tid, jeg skal bruge på det som patient. Hvor operationen tager 3 dage, hvor den ambulante behandling den tager 2 til 3 timer. Og det er det betyder rigtig meget for mig og mit arbejdsliv. Og selvfølgelig også til dels mit familieliv og mine sportsaktiviteter. Jeg vil sige, operationen gjorde faktisk, at jeg ikke kunne dyrke sport på den, som jeg ville i 2 uger. Hvor den ambulante behandling den var meget mere skånsom, og jeg kunne gøre præcis, hvad jeg ville efter den ambulante behandling. Jeg synes selvfølgelig også, at den ambulante behandling, hvor du selv kan følge med i, hvad der sker, og du selv ved selvsyn kan se, hvordan det ser ud inde i blæren, er mere interessant for mig i hvert fald, end frem for at være helt bedøvet og ikke kunne følge med i, hvad der sker, eller og kunne se i øvrigt, hvordan jeg ser ud inde i blæren. Hvad angår smerter, er det en verden til forskel. Ved operationen har jeg smerter fra dag 1 og så 2 uger frem, 3 uger frem, vil jeg sige, når jeg tisser. Og jeg skal op om natten og tisse, hvilket jeg ikke har været vant til. Ved den ambulante behandling kunne jeg ingen forskel mærke. Jeg mener, jeg kunne gøre som jeg tisser, som jeg plejer, og var ikke op om natten. Og jeg synes ikke, jeg kunne mærke nogen forskel. Jeg var heller ikke afhængig af at skulle være i nærheden af et toilet hele tiden, som jeg følte, jeg skulle være efter operationen. Resultatet af forsøget blev, at der var ingen forskel at se på de 2 måder at behandle på og undersøge på. Begge prøver viste, at der ikke var mere celleforandringer af de farlige celler i min blære, og det var jeg selvfølgelig glad for. Men jeg vil absolut sige, at den ambulante behandling er noget mere skånsom end en egentlig operation. Så hvis det er med hensyn til at tage biopsier, så vil jeg absolut anbefale den ambulante behandling.